når du gik her, og så tænkte jeg, at det kunne være meget sjovt at ligesom tage på camp og prøve det, inden jeg selv skal gå her. Fordi jeg var her for et halvt år siden, og så kan jeg rigtig godt lide musik. Så jeg var på musikcamp, og så synes jeg egentlig, det kunne være meget sjovt også at prøve at komme på den her camp, og så hørte jeg, at der er noget, resten af nogle andre skulle have, og så tænkte jeg, hvorfor ikke også. Jeg var lidt til at prøve, hvordan det er at være her igen, fordi der var ikke så mange elever, der var da vi havde musikcamp, så man kunne se flere elever, hvordan det er. Måske at se, om der var nogen, der var her også for et halvt år siden, og så også spille musik. Det er nok de workshops, der er. Jeg kan gå lidt teater, så er helt klart teater. Det har været de mennesker, der er her, og så også at spille musik. Det føles lidt mærkeligt. Man er ligesom lidt kommet ind i rutinen, men det er også meget rart, fordi man er ret smadret efter sådan en lang camp. Det er lidt nederen. Jeg gad godt, det var sådan en hel uge. Ja, det var altså meget rart at komme hjem og sove igen, men det er meget fedt at være her. Det er ja, jeg har så været til teaterworkshops. Sådan noget stjæl med stil, hvor vi skulle stjæle akkorder fra andre sange. Og så teksten, hvor vi skulle skrive tekster. Jeg har også været til sådan nogle forskellige musikting, som sangskriver og inventar på musikting. Der var en elev her, som jeg kender hjemmefra. Det er ikke hjemme, så jeg så den her.